så skal vi bare rigtig ud bare og fejre livet og bare så yndigt og godt. Nej, hvor er jeg bare glad. Det er godt, at lige har stået op og bare altid er så glad. Ej, skal man tage et bad? Det kunne da godt være. Kan jeg vide, om der er post? Der er intet. Ingen gang regninger. Hvor er det en god dag. Nu er vi på vej til Ønskebørn, og så skal vi til IKEA bagefter, fordi vi lige skal hente nogle ting. Så det bliver rigtig godt, og jeg er rigtig glad stadigvæk. Og vi kører nu. Sætter på døren. Smutter vi i Netto for at handle. Ja, spændende, ikke? Så har vi fået handlet en masse lort ind. Nu skal vi hjemad igen. Jeg har købt en billig cola. Og købe 4 liter ved siden af, men det er jo bare lige til, når jeg skal hyggebrudt. Nå, men yes, fuck, det kilder det her krog. Vi kommer hjem ad nu. Så vi ved ind og handle, og jeg ved bare ikke, hvad jeg ved over det hele. Ej, hvor er det bare en god dag. Jeg har fået klippet en spørg Kasper video. Filmet her i forgårs. Jeg har stadig en video med soda, jeg også skulle få klippet, men den tager lidt mere tid. Det har jeg ikke lige orket. Nu vil jeg ligge mig ned og slappe af. Og jeg bor endnu. Kasper! Hvad laver I? Det var fordi, at vi havde været sådan. Jeg var lyst til at se dig. Jeg har lige stået herude. Jeg vil gerne se dig. Men det er i orden, hej. Ja, hej. Men behøver jo. Jeg stå i herovre lige stå herude? Ja, det ved vi. Ja, vi får køre det. Er det min ven? Ja. Fordi min venner har sagt, at du bor her. Ja, men jeg har altså, jeg har ikke lyst til, at I står herude. Okay, ja. Altså, hvis vi møder hinanden herude og sådan noget, så kan vi godt få snakket sammen og sådan noget, men jeg har ikke lyst til, at det er her. Okay. Ja, det håber jeg, I forstår. Det er ikke, fordi jeg vil være nogen idiot, jeg har bare ikke lyst til. Ja. Jeg håber, du vinder en pris. Tusind tak. I må hygge jer. Ja. Jeg har bare haft en god dag. Nu får bare ud og måske sove. Og så kan vi ses i morgen, ikke? Vi ses, ikke? Godnat. Så sover jeg nu. Hej hej. Tak fordi I så med.